Start maskinen. Venter på, at displayet det viser klar. Det er det nu. Fanger kurven. Og så trykker vi enter for at bekræfte, at vi har fået udstyr på. Så er vi klar til at køre vores støtteben ud. Det gør vi ved at vælge alle de fire her. Hver støtteben. Støtteben de er kørt helt ud, så vælger vi knappen her for at køre dem ned, og så kan vi bare køre den på autoknappen for at den finder niveau selv. Det er altid en god idé at vælge knappen to gange, så man er sikker på, at hjulene de løfter ordentligt for jorden. Så kan vi se ind i displayet, at støttebenene de er kørt helt ud, og de er kørt i jorden. Her i armlændet der har vi en kontakt. Den skal stå sådan der. Når den er aktiveret på den måde, som den er nu, så er der åbnet op for hydraulikken ud på armen, og derved kan vi svinge med kurven fra fjernbetjeningen af. Vi starter med at låse vores udstyr fast til maskinen. Så har vi stikket herop, afmonteret, så går maskinen ud. Finder stikket på kurven. Det til. Så tager lynkoblingerne her, tager og sætter et i et, to, to, i højre side starter vi med at sætte ledningen i. Den skal man lidt forsigtig med, for den er bredt på plads, så den sidder ordentligt. Så tager vi nødstop. Og så herover i venstre side, under bunden, trykker vi på knap. En gang. Og en gang til. Så trykker vi på knappen i højre side her. Så er motoren startet. Fra motoren er startet, til vi kan bruge fjernbetjeningen, går det lige cirka 10 sekunder. Det er vist her, hvordan de forskellige funktioner de virker for joystickene. Men hvis man for eksempel skal dreje kurven, så skal man være opmærksom på, at den her knap den er sat på O, og så holder man A inde herovre og kører med joysticket her, mens man holder A inde. Hvis man får brug for at bruge tilt, så vender man den her på T, holder den her inde og igen bruger det her joystick i de blå piles retning. Når vi benytter fjernbetjening, så har vi to lastsystemer. Et i kurven, der mærker, om vi overbelaster kurven. Og så har vi et her, vi kan se med dioderne. Det er maskinen. Den fortæller, hvor langt den er ved at være, før den siger stop. Og når den røde, så stopper den funktionerne, og så kan du kun trække kurven ind. Hvis man får behov for at flytte maskinen nogle meter på pladsen, mens man bruger fjernbetjeningen, kan man gøre det ved at køre bommen ned og ind.
lad stikket blive. Når stikket det bliver i, og man ikke har slukket den for fjernbetjeningen, så kan man gå op i kabinen, køre støttebenene op, flytte den de meter man skal, og køre støttebenene ned igen. Og køre videre med fjernbetjeningen. Hvis du så skal flytte den på landevejen længere tid i gangen, så skal du selvfølgelig bytte rundt på stikken igen.